Hvorfor skal jeg have en vest på? Så folk bedre kan forstå det på Facebook. Hvad er jeg, Lars Bøje, eller hvad? Du er den dårligste spindok, der nogensinde, jo mand. Goddag. I Danmark mangler vi arbejdskraft. Ifølge Dansk Industri, så er det over 40% af de danske virksomheder, som har lavet stillinger stå ubesatte hen, fordi de ikke kunne finde nogen til jobbet. Og så vil jeg selv snakke om alle de sygeplejersker, der også mangler. Og normalt så ville et attraktivt land som Danmark jo rimelig nemt kunne få folk ind fra andre lande til at arbejde her hos os. Men på grund af 10-15 år med indførsel af mere eller mindre racistiske regler, så er det ikke det, der sker i praksis. Nej. I Danmark er det Styrelsen for International Rekruttering og Integration, der står for den slags forkortet Siri. Yes, Siri. Siri, og jeg undskylder for alle jeres telefoner, der kommer til at gå amok de næste 6-8 minutter. Hej Siri. Det kunne selvfølgelig også have heddet Afdelingen for Længerevarende Eftertragtet Xenofobisk Arbejdskraft. Alexa? Alex? Ah! Tech jokes er spild på jer, kan jeg mærke. I Danmark er reglen lige nu, at hvis du kommer fra et ikke-EU-land og skal arbejde i Danmark, så skal du kunne fremvise en kontrakt på et arbejde, hvor du tjener over 465.000 kroner om året for at få lov til at arbejde. 465.000 kroner? Er det bare mig, eller er det voldsomt meget? Altså, jeg skal lige forstå det helt rigtigt. Betaler Henrik Dahl 465.000 kroner om året til sin au pair, eller hvad? Retfærdigvis skal det siges, at regeringen vil nu sænke det beløb ned til 375.000 kroner om året, fordi vi mangler arbejdskraft. Men 375.000 kroner for en au pair, det er da fuldstændig sindssygt. Det forklarer meget godt, hvorfor jeg kun ansætter kridhvide danskere til at skrive på det her program. Jeg har simpelthen ikke råd til en comedy writer fra Bangladesh. Det er sygt dyrt, jo sygt dyrt. Jeg elsker også bare ideen i, at hvis du skal komme fra et ikke-EU-land og arbejde i Danmark, så vil vi helst have, at du er i den rigeste del af befolkningen. Er det bare mig? Det er virkelig underligt. Altså, nej. Tænk, hvis vi fik folk ind i det her land, der tjente det samme som en pædagog. Ej, så ville du være fyldt med klamfattige mennesker over det hele. Der kan man så godt mærke, at dem, der laver reglerne selv, er folk, der tjener i gennemsnit 1 million om året. Ikke? Nå, men pointen var, og der var en pointe. Det, der så sker, er, fordi virksomhederne mangler arbejdskraft, og fordi mange af de mennesker, der kommer ind for at arbejde, er en eller anden form for specialister, så giver man faktisk den høje løn til dem, 465.000 kroner om året. Og så skulle man tro, at alt var perfekt. Nej, hvor dejligt. Det går skide godt. I følger reglerne. Der tager du fejl. Fordi mange af dem, de får simpelthen afvist at få arbejdstilladelse alligevel, fordi nu vurderer man, at deres løn er mistænkelig høj. Der er masser af eksempler på sushikokke, som er højt specialiseret og meget høj kurs, som får 465.000 kroner om året i løn, fordi det er sagtens kan betale sig for virksomhederne, fordi de skal have nogle dygtige sushikokke, som ikke får lov til at arbejde, fordi at Siri vurderer, at det er for høj en løn. Ej, men for helvede. Så kan du ikke vinde jo. Altså, det er så dumt. Jeg ved ikke engang, hvor jeg skal starte hen. Nej, det vil ikke hjælpe med en vest. For det første. Du kan ikke bare lave regler, og når folk så lever op til dem, så siger det er mistænkeligt, du lever op til dem. Hvad? Det er ligesom at sætte kvalifikationskravene til OL i stangspring på 8 meter, og når folk så hopper 8 meter, så er sådan lidt, det er højdehænding. Det virker mistænkeligt. Du må ikke være med alligevel. Kan du komme ned? 2. Hvorfor skulle det være mistænkeligt, at sushikok tjener 465.000 kroner om året? Altså har du været på en sushi-restaurant? Det er sindssygt dyrt. Så sidder der bare akademikere inde i Siri og sådan lidt, prøv at se den her, så er der kraftedet med en, der arbejder i køkken, der vil have sted at tro, at de tjener det samme som os. Ej du, det var de længere ude på landet med. Ja, tyne, de tjener der slet ikke så meget. 3. Der sidder politikere, folketingspolitikere, der tjener minimum 750.000 kroner om året, for hvad der nok er verdens mest fucking udefinerbare job, og laver regler, der siger, hvad? 465.000 kroner for et rigtigt arbejde? Det virker sgu mistænkeligt. Og nu bliver det måske for højrøget for folk på Facebook, og lidt for langhåret for folk på TikTok. Men altså, fucking Israel, Ungarn og Polen har ringet. De vil gerne have deres syn på retssikkerheden tilbage. Altså, vi har lavet en lov, der siger, at loven ikke nødvendigvis gælder dig, hvis vi synes. What is going on? Prøv, jeg ved godt, det er det billigste trick i bogen, men det er bare så effektivt til at vise komplet idioti. Lad os lege, at vi indfører formodningsreglen alle mulige andre steder i samfundet. Nej, du kan ikke få det job som pædagog, for vi formoder, at du er pædofil.
Nej, du må ikke stige ombord på det tog, for vi formoder, du er terrorist. Nej, du kan ikke fortsætte i dit job som departementschef for statsministeren, for vi formoder, at du har hånden så langt op i røven på hele centraladministrationen, at du bærer personligt ansvar for både Mink-skandalen og FE-skandalen. Nej, der kan man godt høre, det lyder helt åndssvagt, ikke? Det er jo djøffere, ikke? Det er folk højt i systemet. De skal kunne dømmes over enhver tvivl, før der sker det mindste. Det er noget andet med brune mennesker, der vil arbejde på en restaurant. Og hvis du ikke er til hele den der social justice-vinkel, fordi det sårer dine små, sarte følelser, hver gang der er nogen, der påpeger statsracisme, så kan du få en anden vinkel her, du kan bruge. Den er måske bedre ude i produktionsdanmark, ikke? Ude i stationsbyerne, hvor danskerne er, som danskerne er flest. Hver gang staten afviser arbejdstilladelse til en ikke-EU-borger under formodningen om, at de snyder, så er det jo staten, der kigger på den danske arbejdsgiver, der har sagt ja til at have vedkommende ansat og sagt, du er formentlig en svindler. Det er staten, der kigger direkte på helt almindelige danske arbejdsgiver og bare siger, du svindler, du svindler, du svindler. Når du dokumenterer det, det kan du fucking glemme. Altså, prøv hvis du kom her som udlænding til Danmark og søgte dansk statsborgerskab og levede op til alle kravene, men sagde, hey, hvorfor har I ikke sådan formodningsregler i jeres lovgivning, hvor man bare formoder ting om folk, og så dømmer man dem uden rettergang? Så vil du ikke kunne få dansk statsborgerskab, fordi du ikke levede op til vores egne demokratiske værdier. Kan der en rigtig god uge at bevare min bare røv? Nej, du må ikke lægge en vest på i post. Jeg er ligeglad med, hvor god grafik det er.